Egentlig, der vil jeg sige, der er en ting. Det er faktisk en meget sjov karusel, der her. Ja, det vil jeg også sige. Jeg er begyndt at få blod til hovedet. Hvilket der er rimelig ubehageligt. Jeg har hørt, at folk, der dykker, når de får rigtig meget blod til hovedet, så kaldes det for dykkersyge. Og den her dykkersyge her, det kan fremgå i en dødsproces og vil nedbryde deres krop fuldstændig. Så de altså dør af det. Og det er ikke sjovt. Ikke på nogen måde. Det kan godt være lidt morsomt, men det er ikke sjovt. De kan dø af dykkersygen. Dykkersyge, det er ikke for sjov. Du kan ikke få dykkersyge af at bade i et sommerbadebassin, som alle har ude om sommeren. Mange folk foretrækker i sommerbadebassin, for eksempel min lillebror her, Oliver. Han foretrækker at rende rundt i den der pool der, for at skabe illusionen af en spiral af vand, som der i virkeligheden vil kunne suge folk under, men i swimmingpoolen bare resulterer til, at de kan blive revet med rundt og ligge på ryggen og svømme hele vejen rundt i poolen. Ikke Oliver? Oliver er i virkeligheden en fisk. Oliver? Jeg er født i fisk. Hvad for en slags fisk er du? Jeg er jo bedst fladefisk. En fladefisk. Jeg er også en fisk. Jeg er en sild. Jeg er født i sildens navn. Jeg er født i fladefiskens navn. Oliver er født i fladfiskens navn. Det er fordi han er så flad. Oliver har en meget flad mave. Det kan man få ved for eksempel at løbe meget. Jeg har også engang haft en meget flad mave, men nu er den blevet udvidet og pustet lidt op. Og du så også i fladefisken der. Der var jeg også fladfisk dengang. Nu er så bare blevet til en sild. Tror du også, jeg bliver til en sild så? Ja, en sild det er en lidt mere veltrænet og lidt federe fisk. Jeg har jo et problem med mit ene øje der. Kan du se? Jamen prøv at blinke en gang. Det hjælper. Den sidder fast, mit øje der. Mit ene øje der sidder fast. Ja. Hvor kommer vi til? Jeg kan huske. Fladfisk. Med sild. Nå ja. Verden er et interessant sted. Der er så mange ting at efterforske. Så mange ting at kigge på. Prøv at kigge ud af vinduet. Prøv at kigge ned i gulvet. Ikke. Kan vi ikke prøve med det rigtigt? Prøv at tage en kniv og skære dine hænder ind. Prøv at se hvad der kommer ud. Oliver prøver på at vende rigtigt. Men det lykkes ikke. Det er fordi den her karusel her Den er der bare. er ikke en karusel. De er fup. Det er fup. Og bedrag. Fup. Vil du have? Hvad? De er også bedrag. Det er også bedrag, ja. Det er faktisk meget ulovligt. Fup og bedrag. Hvis politiet ser det her, så griner de af os. Og så sker der igen. Så de må gerne se den. En kedelig film. Vil nogen sige. Andre vil sige, at den er meget underholdende. Fordi vi snakker om alle mulige relevante emner. Som havenisser Fladefisk. og fladfisk. Og fladfisk kan føre til samtalen om remoulade og sild. Sild smager rigtig godt med karrysalat. Jeg hader sild. Sild. Julesild. Nam. Det hedder de fladefisk. Jeg kan godt lide piger. Farvel.